Jeg kiggede ned i dødsrummet, og dødsrummet kiggede ind i mig. Der brænder ild på dødsrummet i nat. Faklerne brænder, og jeg var tiltrukket af ild. Jeg var tændt af ilden i musikken, skriften og livet. Og dem, der brændte op i dødsrummet, var dem, jeg beundrede mest. Jeg stirrede ned i dødsrummet, og dødsrummet stirrede ind i mig. I den så jeg min fødsel, teenageland, mit første kys, punkens guitarbrød. For jeg var en af de mange drenge, der voksede op i provinsdrummen, og længtes efter livet skulle starte. Jeg drog mod Storbydrummen, mod musikken, lyset og livet, for at blive forført, fornøjet og fordærvet. Jeg afsøgte narkodromen og drukdromen, arbejdede i mediedromen og spillede i musikdromen. Jeg optrådte på de største og på de mindste scener, og på den scene, der er selve livet. Så blev jeg far og havnede i familiedromen, og familiedromen blev til skilsmissedromen, og jeg gik længere ind i livet og erobrede drom efter drom efter drom. Jeg blev besat af dødsdromen, for dromen er overalt. Dromen er uden for os. Den er samfundet, vi lever i. Trædemøllen, vi knokler i. Medierne og filmene, vi forbruger. Nettet, vi surfer på og downloader fra. Popsangene, der trænger ind i os. Og luften, vi indånder. Dromen er inde i os. Den er begæret, der blinder os. Drømmene, der driver os. Depressionerne, der banker os ned. Dromen er overalt. Vi er alle sammen kørt i den i kortere eller længere tidsrum på hver vores måde. Og der er ikke kun én, men mange dromer. Der er varedrom, bydrom, dagligdrom, drukdrom, depressionsdrom, familiedrom, fodbolddrom, mediedrom, musikdrom, narkodrom, parforholdsdrom, singledrom, webdrom og mange andre. Vi glider ud af en af dromerne. Vi lever alle sammen i hver vores drom, hvor vi kører rundt i cirkler og forsøger at gøre det rigtige. Indimellem krydser vi dromer. En hvilket som helst sted kan være en dødsdrom. Et hvilket som helst forhold kan blive en dødsdrom. Der står altid en til klar til at trække dig ind i sin dødsdrom. Når du er i dromen, vil du trække andre ind i den. Man kan ikke se dromen klart, før man kommer ud af den. At køre i mange dromer på en gang er det farligste og det sjoveste. En hver pleasure dome kan blive en dødsdrom, hvis du bliver hængende for længe. Man kører dødsdromen til omkring 35 års alderen. Derefter finder man ud af, at man ikke kører så godt som dengang man var ung og trækker sig ud. Kun de dummeste og de sejeste bliver hængende. Jeg stirrede ind i dødsdromen, og dødsdromen stirrede ind i mig. Jeg blev besat af dødsdromen. Jeg så mit liv, min by, barerne, bordellerne, fristelserne, templerne, medierne og den globale underholdningsindustri som en kæmpemæssig dødsdrom. Vi levede ikke længere i demokratiet, men i et dromokrati, styret af mediedromen i en evig acceleration. Jeg så verden som mandestrøm, hvor legender, historier, nyheder, underholdning, beslutninger var blevet et. Bjålende rundt mellem hinanden, uden begyndelse eller slutning. Det 20. århundrede var en dødsdrom. Det 21. århundrede bliver en endnu større dødsdrom. Verden er en dødsdrom. Og livet er den allerstørste dødsdrom, hvor man er tvunget til at køre i cirkler og gentage de samme ting igen og igen og igen, indtil man lærer af dem. Jeg stirrede ind i dødsdromen. Og dødsdromen stirrede ind i mig. Jeg stirrede ind i dødsdromen. Og dødsdromen stirrede ind i mig.